MAF har gennem årene opbygget et tæt samarbejde med flere internationale hjælpeorganisationer, blandt andet Christian Blind Mission. Flere steder i Østafrika gennemføres der regelmæssige flyoperationer, der har til formål at komme specielle befolkningsgrupper til undsætning. I dag går turen til Maralal i det centrale Kenya. Landingsbanen kan være svær at få øje på fra luften. Den hollandske pilot, Anne Ezinga, flyver først en gang lavt hen over området for at se, om der er fri bane. Landingsbanen krydses ofte af hyrder med deres kvæg. Maralal ligger i et område, som tilhører Samburu-stammen. Det var oprindeligt et nomadefolk, der drev deres kvæg omkring på den afrikanske savanne. På den tørre, støvede og solfyldte savanne bliver mange ramt af øjensygdomme og blindhed. MAF har sammen med Christian Blind Mission i mange år udført et helt specielt program. Et MAF-fly transporterer hver 3. uge en mobil klinik ud til de mest øde steder i Østafrika. I dag skal et hold bestående af kenyanske øjenkirurger og sygeplejerere fra Kikuyu-hospitalet uden for Nairobi udføre grå stær-operationer. Alt, hvad der er nødvendigt af medicin og udstyr for at gennemføre disse operationer professionelt, bliver omlastet fra flyvemaskinen til en Land Rover og bragt til en lille klinik i Maralal. Mange har siddet og ventet i flere timer. Mens en del af holdet begynder at etablere operationsstuen, starter øjenlægerne på undersøgelserne. For lægerne er det rutinearbejde. Først bestemmer de for hver enkelt patient, hvilket øje der bør opereres. Plastret over øjet skal hindre misforståelser. Det er næsten umuligt at sætte sig ind i, hvad det betyder for disse grå stær-patienter at få deres syn igen. Før operation er de fuldstændig afhængige af menneskene omkring sig. Efter operationen kan de fleste klare sig selv igen. En grå stær-operation er et forholdsvis enkelt indgreb, og patienten mærker i løbet af få dage en stor forbedring af synet. Lægerne er meget erfarne, og holdet opererer ofte mere end 90 mennesker på en dag. Udgifterne til en øjensafari til Maralal kan den lokale sundhedstjeneste ikke selv betale. Derfor er man meget taknemmelig for at kunne gøre brug af MAFs hjælp.